Fra i dag bliver det langt mere surt at være rocker- og bandemedlem, for vi har lige vedtaget en ny rocker- og bandepakke over i Justitsministeriet. Med aftalen sikrer vi, at politiet får flere ressourcer, så de kan mandsopdække de kriminelle. Vi skærper straffene, så de kriminelle kan sidde længere tid i fængsel. Vi sætter ind over for de kriminelles økonomiske fødekæde, så de ikke kan tjene lige så mange penge. Samtidig lukker vi rockerborge og bandeklubhuse. Og ikke mindst, så sætter vi hårdt mod hårdt over for dem, der truer og afpresser andre mennesker. Vi strammer virkelig op over for rocker- og bandekriminelle. Det er en god og solid pakke. Men havde det stået til os socialdemokrater, så havde vi også haft forebyggelsen med. For nok skal vi stramme og gøre livet virkelig surt for de kriminelle. Men vi er også nødt til at sætte ind med forebyggelse, så vi får sat en prop i rekrutteringen til miljøerne.